tester vi et nyt bokskoncept, som gør det lettere for borgerne her i Øgadekvarteret og mange andre steder i kommunen at komme af med deres farlige affald på en forsvarlig måde. I første omgang så bliver den her sorteringsløsning testet i 32 nye pakkebokse, som primært bliver placeret i Aalborgs Midtby og andre områder med mange etageboliger. Jeg vil gerne sige tak til Homerunner og Huset Venture Nordjylland for et godt samarbejde og bæredygtig og effektiv logistik. Og så vil jeg også gerne sige tak til de utroligt dygtige, engagerede og visionære medarbejdere i Klima- og Miljøforvaltningen, som har været med til at gøre det her muligt. Det er fedt at se så mange mennesker, der er interesseret i det. Og vi ved jo nu fra morgenen her, hvor vi har åbnet systemet, at der er mange voksne rundt omkring Aalborg, der allerede er blevet testet. Så folk har vist det og har fået det af. Det er mega fedt. Nu vil jeg prøve at lukke boksen, og så er I meget velkommen til at prøve selv at komme op og åbne den og smide noget i. Tak.